ligner en lort. Rolig nu. Det er bare gammel. Jamen. Nå. Så skal vi ud og se, om rygterne taler sandt. Siger du så meget? Det skal vi nok. Vi ses. Er der ikke en af jer, der gider bære tasken? Det tager altså, du. Ifølge mine kalkulationer, så har vi en vindhastighed på 20 meter i sekundet, hvilket gør, at objekter kan falde ned til bygningen. Skal vi ikke bare hellere hjem og spille computer? Lauri, ved du hvad? Prøv at høre, der er millioner der. Måske ikke millioner. Der er mange, der er gået herop, ved jeg, uden der er noget, der styrer ned. Vi kan sagtens være her også. Ja. Yeah. Okay, men bliver der noget, så er jeg den første til at efterlade jer. Fuck. Det er, men det er stadigvæk sådan fucking ødelagt og alt muligt. Det er jo ikke uhyggeligt. Hey, kom ind herovre. Fuck, har du en lommelygte, Milavits? I fører an, ja. Jon, du tager kameraet. Skal jeg tage kameraet? Ja, Jon, skal vi ikke bare... Nå, for helvede. Lauritz, det var bare en gren. Nej, Lauritz, hold nu kæft, det er ikke. Det har vi ikke tid til, det her. Pas på her. Åh, det er et lortested, det her, virkelig. Dyb huller. Pas på her. Ja, uha, farligt. Det er bare lige ved med at hoppe ned i dem. Åh, for helvede da. Ej, hvorfor havde jeg ikke taget flere lommelygter med det? Hvorfor? Hahaha, tag kamera. Fuck. Søren! Okay, Søren! Giv mig lommelygter. Hvad sker der? Er det sjovt, det her? Søren! Søren! Hvad fanden? Hvad sker der? Prøv at høre her. Hvad fanden er den joke? Det er bare en syg joke, han har lavet på os. Hvad så? Nej, blod. Jo, bare gå ud. Kom så ud. Det er bare en joke. Han har gemt sig et andet sted. Jeg vil ikke være med. Det er bare en svin, han har gemt sig. Søren! Søren! Hvad er det? Åh ja, han er derovre. Kom her. Jon, vent lige. Jon, du kan ikke med fra os. Jon! Nej, svin, prøv bare på. Ja, nu vær med at gå derop. Det er bare sammen for helvede. Jon, for helvede. Du er nødt til, hvis han sidder deroppe. Fuck, han sidder og griner os. Kom herovre, jeg tror, han er herovre. Jon! Kom ned derfra. Jeg kan ikke finde ham herovre. Jon! Nej! Det sker der, det sker der. Fuck, der sker noget i den her. Jeg vil ud nu. Ud. De er her et eller andet sted, og vi... Hvis der er ikke nogen, der tager dem, det er jo noget pis at sige, vi der. De må være her. Jeg tør ikke det her. Nej, vi bliver nødt til at finde dem. Okay. Du kan ikke... Jeg går. Nej! Giv mig lommelygten, så. Du kan ikke... Nej! Hallo! Du kan ikke bare slippe væk! Lauritz, for fanden! Hvad er det?